Altså det at være 10 år i dag, og man så spørger om 10 år vedkommende, hvad lavede du, da du var 10 år? Jamen, der var jeg en del af Ung Dragør. Det er vigtigt, at vi rammer det. Det er det, vi sigter på. Det med relationen til barnet, det er rigtig vigtigt, fordi jo flere voksne og andre børn et barn ligesom møder i deres hverdag og på livets vej, jo bedre trives de. Og trivsel er jo også noget, vi har stor fokus på hos Ung Dragør, at hvert enkelte barn trives. Og hvis vi har en god relation, og vi kan følge dem hele vejen fra fritidsklubben, i juniorklubben, til ungdomsklubben og i ungdomsskolen, så har vi dannet en rigtig god base for deres videre liv. Og det er rigtig vigtigt for os. Det, der skal kendetegne miljøet, det er jo den her basale tryghed i fællesskaber, og alle er med. Og i dag er der så mange muligheder for at falde ud af fællesskaber. Så derfor er det vigtigt for os at få alle med. De vigtigste aktiviteter vil jeg jo mene, at dem, som man går ind og finder ved at finde ud af, hvad er det for en interesse, den generation, der kommer ind ad døren, har. Det der med, at man ligesom lytter til, hvad de unge går og interesserer sig for, hvad er omkring dem, hvad for nogle rum kan vi skabe, som de har lyst til at være i, og man ikke føler, at man skal være en anden, end man er. Det vi gerne vil tilbyde børnene i klubben, det er selvfølgelig fællesskab og samvær, men det er også et væld af aktiviteter, som sport og musik og gamerum og kreativ værksted, og vi har køkken og en hel masse forskelligt, så der ligesom er noget for alle, så vi sammen kan finde det fælles tredje og danne en god relation til det enkelte barn. Her der handler det ikke om at være den bedste og vinde. Her handler det om at være sammen om noget sjov aktivitet. Ikke? Man tager på klub, fordi at man ligesom kan udvikle sig i det sociale, og man kan få en masse venner, man kan få en masse evner til at begå sig i sit liv. Jeg kender så mange børn, jeg har haft med her, der er blevet ældre nu, som aldrig glemmer deres tid på klub. De allerbedste grunde til, at børn skal komme i Ung Dragør og starte i vores fritidsklub, det er, at de får nogle rigtig stærke fællesskaber, nogle venskaber, de kan tage med sig resten af livet. De lærer noget nyt, og de er på en dannelsesrejse, som de jo skal igennem teenageårene og senere hen i voksenlivet. De møder nogle voksne, de kan have nogle rigtig gode relationer til i mange, mange år efterfølgende. Vores tilbagemeldinger for børn er, at det er rigtig søde voksne. De er glade for de voksne. De er glade for aktiviteterne. Og i det hele taget er de meget, meget tilfredse med fritidsklubben.